forældre mine spørgsmål. Spørgsmålet, hvorfor valgte du at komme på streetball? Fordi jeg spiller selv fodbold, og jeg vil gerne lære nogle tricks og selv med kalle. Kan du lide at være ved streetball? Ja. Okay, det var det. Hej, Digte. Hej. Vi vil gerne stille dig nogle spørgsmål. Ja. Spørgsmålet, hvorfor valgte du at komme på streetball? Fordi det lyder rigtig sjovt. Okay, spørgsmål 2. Kan du lide at være på strøm? Ja. Hvorfor? Ja, fordi det er rigtig sjovt og spændende. Okay, tak. Hej. Hej. Vi vil stille dig nogle spørgsmål. Super. Første spørgsmål. Hvorfor har du valgt at komme på dans? Fordi at dansen er noget, jeg har gjort nogle år, og jeg synes, det er rigtig fedt. Og så vil jeg gerne få noget, som jeg godt vil kunne gøre hele tiden. Okay, spørgsmål 2. Kan du lide at være på dans? Hvis jeg, hvorfor? Ja, det kan jeg godt, fordi at vi laver en hel masse spændende ting, og så fordi jeg elsker dans. Så jeg er rigtig glad for, at jeg kom på det, og så er der så mange, der er så glade, at de danser. Okay, tak.